kan du heller ikke sove om natten. Jeg tør ikke lægge mig i sengen, for når jeg lukker øjnene, kommer mareridtene tilbage. Jeg føler, at der er nogen, der holder øje med mig. Hvad sker der med mig? De siger, at jeg ikke er syg, og at de har tjekket alt, men jeg tror ikke på dem. Jeg er bange for, at jeg er ved at få et hjertestop, ligesom min far. Nogle gange kan jeg slet ikke trække vejret. Det føles, som om jeg bliver kvalt. Jeg ville ønske, at jeg kunne vaske mine minder væk. Jeg håbede på, at det hele ville gå væk af sig selv. Men det gjorde det ikke. Jeg måtte søge hjælp for min egen og min families skyld. Jeg har aldrig fortalt det til nogen far. Hvorfor skulle jeg snakke om det med en fremmed? Kan det virkelig blive bedre? Hun spørger mig, hvad der er galt. Jeg savner duften og farverne hjemmefra. Jeg hører lyden fra bomberne igen og igen. Jeg har svært ved at skelne mellem, hvad der er virkeligt. Jeg har svært ved at styre min vrede. Og det går ud over dem, jeg elsker. Jeg tror, jeg var den eneste, der hældte sådan. Men så opdagede jeg, at det er helt normalt. At der er mange, der har det som jeg. At det er kroppen, der reagerer på de ting, jeg har set. Men at det kan ændre sig. At man kan få det bedre. Jeg fik at vide, at jeg havde angst. Depression. PTSD. Jeg troede, man var skør, hvis man skulle have hjælp hos sin psykolog. Det ved jeg nu er helt forkert. Jeg begyndte at snakke med psykologen om mine oplevelser i krig. Og i dag fylder det mindre. En socialrådgiver hjalp mig til at se mine muligheder i Danmark, så jeg kunne opbygge et nyt liv her. Jeg genkendte billederne, som dem min kone havde fået dengang vi kom til Danmark. Hun tog dem aldrig, fordi hun var bange for bivirkninger. Men jeg troede på, at det ville hjælpe mig. Jeg begyndte at sove bedre med det samme. Jeg fandt ud af, hvor afgørende søvnen var for mig. Når jeg ikke sov, blev alting dårligere igen. Og hvis jeg stoppede på medicinen, dukkede tankerne og uroen op på ny. Jeg fik øvelser fra en fysioterapeut, som hjalp mig med at falde til ro i kroppen. Jeg kunne tæmme angsten og uroen, når den kom galopperende. Min psykolog sagde, at jeg skulle se på traumer som et betændt sår. Det gør ondt, at man får feber. Så du bliver nødt til at tage såret frem og rense det, før det bliver bedre. Det kommer til at gøre ondt, og det kommer til at tage tid. Men hvis man gør det, så kommer såret til at hele igen. Og en dag vil man se på det og sige, her var mit sår. Som engang gjorde ondt. Men som nu blot er et minde. Vi kommer alle sammen med en bagage, men vi behøver ikke at bære den alene. For der er andre, der har oplevet det samme. Og du kan også få hjælp. Men du må selv tage det første skridt.